prinsesse! Hvad har jeg gjort? Intet, du ikke kan gøre om igen. Dette smukke ved pjuskeskoven. Hår vokser ud igen. Men ikke i tide inden Pink Månefesten. Hvorfor skal jeg trækkes med mit hår? Jeg vil bare gerne have mit hår igen. Så lad os hente det. Vent, der er det. Mit hår. Kom nu tilbage. Fange. Vent, jeg kender den stemme. Det er det. Jeg vidste, det var dig. Ja, det er mig, prins Notto. En snotprins? Du kan godt glemme alt om at få dit hår tilbage, Chelsea. Åh, hun vil slet ikke have mig. Jeg er her for dig. Lad mig se. Der er mere, hvor det kommer fra. Vi støvler dem. Gør vi ikke? Men jeg vil ikke have en støvle på mit hoved. Bedre? Du, krasser lidt. Brokkedi, brokkedi, brok. Jeg kan se, dit hår er vredt på dig. Men bare fortæl det, hvordan du har det. Så lover jeg, det bliver okay. Undskyld, at jeg krammede dig så hårdt, og at jeg sagde, at jeg var gal på dig. Det var ikke din skyld. Jeg var frustreret, fordi jeg slet ikke kunne forklare, hvad jeg gerne ville være. Sandheden er, at jeg helst bare ville være mig selv til festen. Også selvom mit hår sidder skidt. Jeg elsker mit hår, som det er. Vil du komme tilbage? Jeg anede ikke, at du havde det sådan. Nu smutter jeg. Åh, kom nu, Notto. Det er tid. Yeah. Stolt af dig. Kom snart tilbage igen. Farvel, Barbie. Farvel, Hazel og Roberto. Farvel, talende træer. Farvel, alle sammen.